Velkommen til webinar med Vilholt Rejser. Jeg hedder Ingi Vilholt og er direktør for Vilholt Rejser. Jeg har tænkt mig at præsentere jer for vores rundrejser eller grupperejser til Island i 2025 og tage udgangspunkt i vores 12-dages rundrejse hele vejen rundt om Island. Det som vi er gode til, og er nok forskellen på de andre rejsebyråer, det er at vi bruger lokal islændinge eller lokal dansktalende guider, enten nogen som har både i Island og i Danmark, som kan sammenligne de to kulturer og fortælle alle de bedste historier fra både landet og kulturen, har lokal kendskab og kender den islandske mentalitet. Inden at jeg starter rundrejsen, det vil sige at jeg vil tage udgangspunkt i vores 12-dages rundrejse, som kører hele vejen rundt om Island. Og inden det, jeg fortæller jer om det, så vil jeg fortælle lidt om Vilholt Rejser. Vilholt Rejser er et rejsebureau, som har været eller blev stiftet i 2015 af mig, og vi har kørt siden både med rundrejser i Island og Færøerne og Grønland, og så har vi også Italien på kortet nu her. Vi er bosat i Aarhus, har 6 medarbejdere, og vi har lige for eksempel opkøbt et andet firma i Danmark, som har specialiseret sig i Island med kulturrejser. Det er Team Island, hvor Torben Rasmussen, som er indehaver, han er så en del af Vilholt-teamet. Så nu er vi i hvert fald 2 eksperter, Torben og jeg selv, hvor jeg er lokal islænding, og mener selv, at jeg kender landet ud og ind, og føler mig som en ekspert. Men vi tilbyder ikke kun grupperejser, vi er også tilbyder også at køre selvfærdige, hvor vi skræddersyr turen helt efter jeres ønsker, og så videre. Men hvis nu jeg fortæller jer lidt om Island først, så er det islændinge, det vil sige, at det her det er en ældre slide. Vi er faktisk vokser utrolig meget, så islændinge de er omkring 370.000 i dag, og nærmer sig hurtigt de 400.000. Men det er en lille nation, det vil sige, at indbyggermæssigt, men vi er et kæmpestort land. Vi er faktisk 3 gange større end Danmark på 104.000 kvadratkilometer, hvor Danmark, eller 103.000 kvadratkilometer, hvor Danmark ligger der med 42.000 kvadratkilometer. Så kæmpestort land, ikke så mange indbyggere, men de fleste de bor omkring Reykjavik-området. Faktisk 2/3 af alle indbyggerne, de bor omkring Reykjavik, så ca. 240.000. Resten de bor i sådan små fiskebyer rundt omkring i Island. Så man må sige, at 12% af alle islændingerne, de er faktisk polakker i dag, fordi at en af vores største industrier i dag, som er vokset rigtig meget, det er turismen. I 2008, inden den finanskrisen, så var det ca. 400.000 turister, som besøgte Island om året. I 2019 var tallet op på 2,3 millioner, og vi er oppe på det niveau i dag. Så jeg vil anbefale, hvis man skal besøge Island, i hvert fald at tage et rejsebureau til hjælp med at planlægge, fordi det er svært at planlægge en tur i Island med så mange turister. Men det vil sige, at så vi går videre herfra, så er det, hvis vi lige tager lidt her, så har vi masser af dyr får i Island, op til 460.000 får. Det har været mange flere får i Island. Det har været op til 1 million, men på grund af efterspørgslen og priser, så er den stammen faldet ned til cirka
350 til 400.000 i dag. Island, det ligger også på sådan en hotspot, som vi kalder det. Det vil sige, at vi ligger lige imellem de to tektoniske plader, de nordamerikanske og Europa-pladerne, de tektoniske plader. Og det betyder så, at vi har masser af vulkansk aktivitet i Island. Vi har op til 140 vulkaner, men kun 30 af dem de er aktive. Og som jeg måske har set i nyheder og så videre, så har vi haft masser af vulkanudbrud i Island de sidste par år, eller sidste 4 år, samme sted. Hvis nu vi kigger her på kortet, så er de her, det er pladeskillen, det grå område her, og Keflavík lufthavn, det ligger her ved foden. Og det område her i Island, det har ikke været aktivt i cirka 800 år. Og man har altid vidst, at området her det var aktivt, og intervallet mellem udbrudene det var mellem 800 og 1000 år. Så efter 800 så startede det for 4 år siden i 2021 med et lille udbrud, som vi kalder turistudbrud, og det er fordi, at her kunne man vandre op til vulkanudbrud, sætte sig ned i bjergsiden, og så kigge på et vulkanudbrud med en øl i hånden, og så grillede man pølser. Og det var faktisk 20.000 mennesker, som vandrede op til udbruddet i marts måned i hvor det var vinter i Island og sne, og så satte man sig ned i varmen der ved udbruddet og kiggede på vulkanudbrud. Men selvfølgelig, det vil sige, at det er selvfølgelig trist, at det er gået ud over en af vores byer, Grindavík, hvor indbyggerne der var nødt til at flygte fra udbruddet. Heldigvis er ikke nogen kommet til skade, men det er ikke nogen fare at rejse til Island. Det er meget trygt. Vi har altid haft vulkanudbrud i Island. Det er vulkanudbrud i Island ved 3. til 5. år, det har altid været, og det er vi vant til. Det kan man også se på den islandske mentalitet, som måske på grund af den barske natur udspiller sig bare i sport og andet, hvor I kender det godt med håndbold og fodbold. En nation med 350.000 indbyggere kan klare sig godt, og det er måske på grund af den islandske natur. Men det vil sige, at det er ikke noget at frygte. Her kan I se, hvordan pladeskillene de ligger. De ligger lige i midt inde i Island, hvor Island ligger lige oven på den der hotspot, som vi kalder det. Og alle de aktive vulkaner i Island, de ligger imellem de her plader. Og I kender nogle af dem, for eksempel Hekla, som har været i udbrud for eksempel i 1970, 1980, 1990, 2000. Og så er det, hvad er det nu, 25 år siden, den var sidste udbrud. Og det vil sige, at Island, det har set Hekla højgravid, klar til at eksplodere hvornår som helst, men det vil sige, at den lader sig vente på sig. Men vi er ikke bekymret med islændinge, og det er meget trygt at rejse til Island. Så det er ikke nogen bekymringer på den måde. Men det er meget smukt, sådan en vulkanudbrud. Vi kan se den krateren her fra 2021 i Fagradalsfjall, og her kunne man vandre så tæt på og kigge på vulkanudbrud. Utrolig smukt. Vores rundrejser, Vilholt-rejser, i 2025 så udbyder vi faktisk 3 forskellige rejsetyper. Det vil sige, at vi tager 8 dage rundrejse hele vejen rundt om Island, hvor du skifter hotel hver aften. Så har vi vores meget populære tur her, 12-dags-turen, som er på sydkysten også. Eller jeg siger hele vejen rundt om Island, hvor du skifter hotel ved anden dag. Og her har vi også 4 ekstra dage, hvor vi besøger meget. Jeg vil tage udgangspunkt i den tur på vores webinar nu her, og forklare, hvordan rejsen hænger sammen. Vi tilbyder også, som jeg mener, kunne godt være en del 2, hvis man
har været i Island engang og kan ikke få nok, som er rigtig mange, som mener, fordi at det er det enestående smuk natur, så er det muligt at tage den her tur her, som er Snæfellsnes og Vestfjordene, hvor vi så rejser her Snæfellsneset, sejler over til Vestfjordene og kører rundt, og så kører vi ned til igennem højlandet. Turen her, den starter, vi flyver fra Billund og København, og dem, som flyver fra Billund, de ankommer sent, det vil sige, at det er fly fra Billund kl. 22.30, og så ankommer man til Island der omkring midnatstid. Hvis man nu undrer sig over, hvorfor flytiderne er så forskellige, det vil sige, at det tager 1 time at flyve til Island, og 5 timer på vej hjem, så er det på grund af tidsforskellen. Når det er sommertid i Danmark, så er det 2 timers forskel i Island. Men den første dag på rejsen, så rejser vi kun, eller så ankommer man, og så bliver man kørt til hotellet, og så har man de første timer, eller dem, som kommer fra København. Nogle afgange, de er lidt tidligere, så det er muligt at have måske spise aftensmad i Island. Ellers er det Billund som i sen afgang, og så har man egentlig bare mulighed for at komme på hotellet og lægge sig ned og sove. Men turen dagen efter, det starter omkring klokken 9:30, og så man får lov til at sove og spise god morgenmad, og så tager vi det stille og roligt derfra. Her besøger vi Nationalparken Þingvellir det første, som er et utroligt smukt sted og har masser af historie. Det var her, hvor det første parlament i verden blev oprettet i 930. Det var sådan, at vikingerne, når de kom til Island, så havde de boet her fra 874 og bosat sig i hele området omkring i Island. Områdene, det var delt i 4 områder, og så når fandt de ud af, at hvis de skulle bo sammen, og uden at slå hinanden ihjel hele tiden, og kæmpe om de der landområder, så var det nødt til at have nogle love og regler. Det er derfor var parlamentet oprettet i 930. Men alle de her historier, det får man så fortalt på rejsen, at vores lokaltalende guide, eller dansktalende guide, som kan fortælle alle de gode historier om både bosættelsen, historien bag Nationalparken, hvor alle vores største begivenheder i Island der bliver fejret, og så videre. Þingvellir, det er også det tydeligste sted i verden, hvor man kan se imellem de kontinentalplader, Eurasien og de nordamerikanske, som jeg viste lige før, hvordan landskabet er faldet cirka 4 meter i alt, og 2 meter på en gang, det var det i 1798. Men utrolig flot sted, som man bliver aldrig træt af, og det er lige meget, hvor når man kommer, det er altid smukt. Storslået natur og helt fantastisk. På vores tur her, den nummer 2, så som jeg fortalte det, fordi at vi ligger på den her hotspot, så er det meget varme i undergrunden i Island. Og den varme bruger vi til at varme huset op med den geotermiske varme. Og vi varmer også vores swimmingpool, gågaden i Reykjavik. Men vi bruger kun faktisk 12% af alt energien til os selv. Resten det bliver brugt faktisk til aluminiumindustri, som er også en af de 3. største industrier i Island, hvor vi bruger faktisk 85-90% af alt energien til at genvinde aluminium, hvor vi blandt andet importerer råmaterialet bauxit til at lave aluminium. Det blandt andet importerer vi hele vejen fra Australien. Så det betyder, at det er billigere at transportere råmaterialen helt fra Australien på grund af den billige energi i Island. Og hvis man snakker industri, gør det færdigt, så har vi aluminiumindustrien, fiskeindustrien og turisme, som er de 3 største industrier i Island, som er næsten på lige fod med hinanden.
Men vi bruger også energien i undergrunden til at varme for eksempel drivhuse op og lave grøntsager. Vi er blevet så dygtige til at lave grøntsager i Island, at vi faktisk er begyndt at importere grøntsager til udlandet. Og blandt andet vores største eksportmarked med grøntsager, det er Grønland. De køber alle deres grøntsager i islændinge. Og I skal ikke snydes, så på vores ture besøger vi faktisk det berømte drivhus Fridheimar, som I kan se her på billedet. Der får vi en rundvisning i drivhuset, forklaring på, hvordan man laver grøntsager i Island. Og så spiser vi afgrøderne fra drivhuset en fantastisk tomatsuppe med hjemmebagt brød og en god oplevelse. Vi kører så videre til den mægtige Geysir, som er de har den lagt navn til alle gejser i hele verden faktisk. Den er kæmpe stor. Når det var det udbrud i gamle dage, den er ikke aktiv mere, desværre, men når det var det udbrud, så sprød den op i 90 meter højde, og det var sådan, at den sprød ikke op hver dag. Det vil sige, det var sådan, at man lavede kæmpe store sæbestykker i gejseren, og så ventede man i 7-8 minutter, og så sprød den op. Det var ikke sådan hverdags, det var måske i weekenderne, hvor man fik en annonce i avisen, at søndag kl. 12, den 12. februar 1989, så kommer Geysir til at eksplodere kl. 2, og så kom folk kørende fra alle hjørner i Island til at se den her fantastiske oplevelse. I dag er nabogejseren Strokkur, som er lillebroren, den er aktiv, og den sprøjter sig selv faktisk hver 30-15 minutter, og sprøjter op i 30 meters højde, og her kan jeg se billeder af den helt fantastiske oplevelse, som man aldrig glemmer. Og det er sådan, at jeg anbefaler i hvert fald, når man ser Geysir, og man i hvert fald ser 4 udbrud, fordi at det første, så bliver man så overrasket og chokeret, at man misser det. Nummer 2, så bliver man, så er det tit en fuser, som kommer bare sådan lille ind op, og så 3. gang, så sprøjter den op i 30 meters højde, som er oplevelsen. Og så anbefaler jeg 4. gang, hvis man gerne vil have det på video, og så venter man en ekstra gang eller 2 til at optage det på video. Efter Geysir, så kommer vi til vandfaldet Gullfoss. Gullfoss springer fra gletsjeren Langjökull, som er det andet største gletsjer i Island, som er cirka 900 kvadratkilometer stor. Og her er det sødt enorme vandmængder. Kraften i vandet, det siger, at man skal forestille sig, at den skubber 103 container i sekundet efter sig. Og det svarer til 103 kubikmeter i sekundet. Og utrolig flot vandfald. Et af de smukkeste i verden efter min mening, fordi at det er lige meget, hvornår du kommer. Det er altid smukt. Også hvis nu er det ekstra smukt, hvis nu er solen skinner og regnbuen er over vandfaldet, men det er en oplevelse, som du bliver så glad for at se Geysir. Gullfoss. Til sidst på dagen, så kommer vi til en meget god oplevelse. Her kan I se det her på venstre hjørne af billedet her, som er Sigrid Lagoon, og den hemmelige lagune. Det er den ældste swimmingpool i Island fra 1904 eller 4, tror jeg det er. Og det er sådan, at i gamle dage så brugte man de varme kilder i Island til at vaske tøj. Og så var det en, som tænkte, at det kunne være sjovt at slippe vandet ind i sådan en firkant, og så bade i det. Og det gjorde man så, og så har det været badeanstalt siden. Og det var det i 2010, så fik en mand idé om, at man kunne genåbne det igen, og så blev det renoveret og lavet omklædningsrum og så videre, og det er en god oplevelse. På vores ture har vi sådan, at vores guider, når folk, eller vores gæster, de bader,
så bliver det serveret med, at guiden han løber frem og tilbage og serverer øl og vin og sådan noget, man kan hygge i lagunen. Sidst på aftenen, det vil sige, at vi kører altid fra klokken 10, som jeg sagde, indtil klokken måske 6 om aftenen med mange stop undervejs, som jeg har hørt. Og hotellerne, som vi vælger, det er alle sammen, de ligger i utrolig flotte naturomgivelser. Det vil sige, at vi vælger ikke hoteller inde i byerne, men vi vælger nogle guesthouse eller hoteller, landhoteller, som er i god standard, rene og fine, og en god madoplevelse. Og det er det vigtigste, synes vi, at de hotellerne ligger i utrolig flotte naturomgivelser i Island. Vi bevæger os videre, og nu skal vi bevæge os på sydkysten i Island. Og det her, det er dag 2, hvor vi kører langs sydkysten til Vestmannaeyjar. Og hvis nogen kan huske Vestmannaeyjarna, så var det i 1973, at folk vågnede pludselig op med et kæmpe brag i nat. Det var startet et vulkanudbrud på Vestmannaeyjarna 26. januar og 1973. Og jeg kender en historie om en lille dreng, som vågnede op den nat, løb ind i soveværelset til sin mor og far, og vækkede dem, bankede på døren, kom bare og sagde, mor, hvordan kan det være, at det er nytårsaften igen? Fordi at det var ild over det hele, og flammer, og jeg ved ikke hvad, og alt var ved at eksplodere. De var så heldige, at natten inden, så var det en kæmpe storm i Island. Så alle fiskebådene, de var kommet i havn. Og når vulkanudbruddet startede, så var det så tæt på byen, at man var nødt til at evakuere alle om natten til hovedlandet Island. Og heldigvis så lykkedes det, at ingen kom til skade og ingen døde. Men det var så i første gang i historien, at man begyndte at kæmpe naturkatastrofer som vulkanudbrud. Og fordi at lavastrømmen den løb mod havnen, var ved at lukke indsejlingen til havnen, og det blev man bange for, at man ikke kunne komme tilbage til deres huse. Og så brugte man brandslanger. Man ville fløje fra militærbasen i Keflavik, brandslanger ind, og så sprøjtede man havvand på lavaområdet i ugevis. Det var så 400 husstande, som blev begravet under lavaet, og folk mistede deres hjem. Og indbyggertallet på Vestmannaeyjar dengang, det var på 5.000, og så faldt tallet helt ned til 800-600 faktisk. 600 mennesker i nogle måneder, 6 måneder efter udbrud. Og så var det en årrække over på halvdelen, og så er det op på 4.800 og 5.000 igen nu her. Men det kommer vi til at se. Vi kommer til at vandre op på vulkanen, Eldfell. Vi kommer til at besøge et vulkanmuseum, Eldheimar, hvor man får hele historien fortalt om katastrofen i 1973. Vi kommer til at fortælle om Surtsey, som var det udbrud i 1964, den ø, som kom pludselig op af havet, og den historie kommer vi også ind på og fortæller, og så videre. Vi kører videre på dag 3 her, dag 4, hvor vi skal se de smukke vandfald i Island og den sorte strand, og kører videre til Gletsjalagunen, Jökulsárlón. Her kan I se på billederne det første vandfald, Seljalandsfoss, som vi kommer til at besøge. Det er det vandfald, man kan komme bagom. Utrolig flot vandfald, og så mærker man suset, hvordan vandkaskaderne de støber sig ned fra fjellet, og utrolig oplevelse at stå bag ved et vandfald og se vandet falde ned fra fjellet. De smukke vandfald er også Skógafoss, et af de flotteste vandfald i Island, 64 meter højt, og bag ved det her vandfald er faktisk en guldkiste, som rigtig mange har forsøgt at få fat i. Den guldkiste er der stadigvæk, og
Det er mange, som har forsøgt at få fat i den, og jeg kender til, at det er 4 mænd, som bor i området der, ved Skovert, vandfaldet her Skoverfoss, som har forsøgt at få fat i den her guldkiste. De har smidt en stålkæde ind til kisten, så fik de fat i håndtaget, og når de skulle trække kisten ud og guldet, så trak de håndtaget af kisten. Og nu er håndtaget det er faktisk dørhåndtaget til museet i området, Skåre Museum. Men efter Skoverfoss, og vi har set de 2 vandfald, så kører vi videre, og nu kommer vi til den sorte strand. Den sorte strand, eller Reynisfjara, som den hedder på islandsk, det er den strand, som er kåret en af de 5 flotteste i Island, eller i verden. Og også fordi, at her har vi en strand med selvfølgelig den sorte sand på stranden, som er meget speciel. Så har vi klipperne på stranden, har vi nogle sådan her basaltsøjler. Basaltsøjler, de bliver dannet, når lava løber over vort land, og så bliver det afkølet meget hurtigt, og så dannes det sådan 6-kantede søjler i klipperne. Utrolig flot. Findes rigtig mange steder i Island, andre steder, for eksempel bag ved vandfald og så videre. Vi kører til Vík, som ligger her ved Mýrdalsjökull, hvor Katla bor. Katla er vulkanen, som vi islændinger vi frygter utrolig meget, fordi at når den går i udbrud, hvis man kan huske vulkanudbruddet i 2010 i Eyjafjallajökull, som stoppede hele flytrafikken i Europa, så er det sådan, at Katla den er faktisk 5 gange større end Eyjafjallajökull, og vi aner faktisk ikke, hvad der kommer til at ske, når den kommer til udbrud. Vi ved bare, at det kommer nok en af de største flodbølger i verden, på grund af smeltevandet, som kommer med udbruddet. Det plejer at være sådan cirka 100 år imellem udbruddene i Katla, og sidste gang Katla var udbrudt, det var så i 1918, så man ved, det er den i hvert fald på tide. Men vi bevæger os nu her videre på sydkysten imod Gletsjalagunen, og så kører vi igennem kæmpe stort lavfelt, eller lavaområde. Og først så kommer vi igennem Smeltisletten ved Mýrdalsjökull, og så kommer vi i noget som er Eldhraun. Eldhraun, det var et udbrud i 1783, som hed Laki. Og Laki, det var et udbrud, som er meget historisk. Det er fordi, at her var det sådan, at det var 500 kvadratkilometer lava, som blev spyttet ud af vulkanen i de første 6 måneder. Og det var sådan, at det var mørk sky over hele Europa i 2 år. Det startede faktisk en lille istid. Og man mener også, at det var årsagen til, at den franske revolution startede, fordi at det var så mange giftgasser og så videre, som ødelagde alle afgrøderne i Europa, og folk begyndte at sulte, og så var det med til, at bønderne lavede oprør imod adelen og startede den franske revolution. Men utrolig flot, og det selvfølgelig kommer vi til at stoppe i området og nyde udsigten over hele lavaområdet. Når vi så kommer videre til Gletsjalagunen, så stopper vi kort, fordi at det bliver sent om aftenen, men man kan godt glæde sig til dagen efter, hvor vi har sådan noget, som vi kalder aktivitetsdag. Her ved Gletsjalagunen, det vil sige, at det her er den største gletsjer i Europa, Vatnajökull, som er 8.000 kvadratkilometer stor, og her kan vi se, isen kalver i den dybeste sø i Island, som er cirka 300 meter dyb. Det vil sige, at man forestiller dig, når isen kalver ned, så går den 300 meter ned, og så stikker den måske 100 meter op i luften, og så driver den mod havet. Og så er det sådan en isbjerg i lagunen, er utrolig flot, som skifter farve hele tiden. Og de der farver, de kommer sådan, at når isen har været under vand,
så får den ilt, og så når den tipper, så bliver den blå, og så er den, når den kalver ned i lagunen, så er den hvid på toppen. Når den tipper, så bliver den blå, og så den sorte farve, det er så både sand og aske fra tidligere vulkanudbrud. Her har man mulighed for at sejle blandt isbjerge. Kan I se båden her på vores aktivitetsdag. Eller man kan vælge at gå på gletsjeren, på en gletsjervandring med en guide. Og efter at vi har været ved gletsjerlagunen, så kommer vi til Diamond Beach, som er på en modsat side. Det vil sige, at når isbjergene de driver mod havet, så strander de på den sorte strand på den anden side. Og så når de smelter ind i sandet, så bliver det sådan en diamanter. Og det kalder vi Diamond Beach, eller diamantstranden. Når vi har været ved gletsjerlagunen, Jürgensalon og Diamond Beach i et stykke tid, så samles vi igen på den dag og kører til Nationalpark Skagafjall, hvor vi tager på en lille vandretur. Og her kan I se billeder af vandfaldet Svartifoss, som vi skal vandre op til. Og det her, det er en mega skøn vandretur. Her er det en rigtig god stiger. Man behøver faktisk ikke være så god for, at man tager det, som det er. Det er, hvad man kan. Og så ser man flere forskellige vandfald undervejs. Og så går man op på et sted, som hedder Sjónarpipa, eller Sjónarhóll, som jeg kalder det. Og så har man udsigt over det højeste punkt i Island, Hvalárvirkjun, som er 2110 meter højt, eller 12. Og så vandrer man der i 2 timer, inden vi tager tilbage til hotellet. På hotellet, som er et guesthouse, Gerði, det har jeg bestilt til vores gæster. En fantastisk god islandsk nationalret, kjøtsuppe, som det hedder, hvor man får lov til at smage på en lammesuppe. Og hvis man ikke kan lide lam, som jeg ikke forstår, hvorfor man ikke kan, hvis man ikke kan det, så kommer man i hvert fald til at lide det på turen. Men så kan man få noget andet, hvis det er helt galt. På dag 5, så er vi på østkysten her, skal vi køre. Det her, det er det ældste geologiske område i Island. Det er utrolig flot tur. Det bliver den længste køretur, fordi at man kører langs kysten, og det er ikke så mange stop undervejs. Men vi starter altid dagen med at køre til Höfn, og så kan I se, at på den her tur er landskabet enestående. Fjellene, de skifter farve hele tiden. Det kommer an på, hvordan vejret er, og solen skinner og så videre. Men det er både rød og gul og nogle gange blå. Og det er jo helt, man bliver helt tavs. Og så nyder man udsigtet fra bussen, og så stopper vi flere steder, ligesom til at strække ben og gå på toilet og så videre. Vi stopper for eksempel ved Höfn, som er en af de fiskebyer i Island. Hvis man kigger langs, jeg går lige tilbage her til at vise det. Hvis man kigger lige her, den her strækning her på sydkysten, så er det faktisk ikke nogen havn i Island på den strækning, på grund af, at det er så meget sand i Atlanterhavet her udenfor. Men første fiskeby fra Reykjavik eller Þorlákshöfn, det er så Höfn, byen her, hvor vi stopper. Det plejer vi at køre ind i en supermarked, køber det madpakker, og så tager det med på turen til resten af dagen. Nogle gange er udsigten fra Höfn og så over til gletsjeren Vatnajökull utrolig flot, hvor man kan se flere forskellige gletsjertunge her, og det selvfølgelig stopper vi der til at nyde det. På turen så stopper vi til et meget, meget specielt sted. Det er Petra Stensmuseum. Det vil sige, at Petra, det var en ældre dame, når hun var ung, Petra, så var det sådan, at hun gik op på bjergene og samlede sten. Det var hendes passion. Og hun var så dygtig til det, at hun gik hver eneste dag
op. Og hvis stenen den var så stor, at hun ikke kunne slæbe den med hjem, så gemte hun den et eller andet godt sted til vinteren, og så tog hun sneslæde, og så tog hun stenen op på den og slæbte den hjem. Hun samlede sten hele sit liv, og nu har hun desværre, at Peter er gået bort, men hans børn og børnebørn og så videre, de driver stedet nu, Petra Stensmuseum, den største stensamling i hele verden. Jeg tænkte første gang, stop og kigge på nogle sten, men når man kommer på Petra Stensmuseum, så er det utrolig flot. Jeg har aldrig set lignende, hvor flot stensamling hun har samlet gennem sin tid. Og den historie får man også med på turen. Vi kører videre til Egelstadet, hvor vi kommer til at bo, eller i nærheden. Og så er det en dag, hvor vi skal kigge på de fantastiske små fugle, søpapegøjen, eller lynden, som vi kalder. Vi kører til Borgarfjörður Eystri, og det er en flot køretur, hvor vi kører op på bjergtoppene med en fantastisk udsigt over det hele. Og så kommer vi til Borgarfjörður Eystri, hvor vi kører ind til noget, som er Hafnarholmur, og det er sådan en fuglekoloni, hvor alle søpapegøjerne de bor. Og du kommer så tæt på dem, og du føler, at du kan tage dem op med hånden. Nogle gange så flyver de faktisk ind i dig. Det er et helt fantastisk sted. Og det bruger vi en god tid der, og så stopper vi på noget, som er Álvahóll, eller Elvehøjen. Og på Elvehøjen, eller Álvahóll, det bor det 11 i højen, og vi tror faktisk, at Island er meget på 11. Og det er sådan mange steder i Island, at for eksempel når vi bygger veje, fordi de bor enten i lave områder eller på de der højere, som vi kalder hóll, så er det sådan, at vi kan ikke bare fjerne det. Så hvis nu vi skal bygge veje, og det skal gå igennem det der beboelse, så er vi nødt til at, ligesom at bygge vejen udenom. Fordi at hvis man forsøger at fjerne den, så kommer menneskerne til skade, eller at maskinerne går i stykker. Så det er vi nødt til at bøje os for. Men inden at vi kører videre, så skal vi spise frokost i Borgarfjörður, og det er et fantastisk godt sted, som har nok den bedste fiskesuppe i Island. Og det kommer vi til at smage på, og så har man mulighed for at spise så meget fiskesuppe, man har lyst til. Vi kører videre. Nu her er det så op til nordkysten, og så har jeg et meget, meget specielt sted, vi skal besøge. Det vil sige, at Sænautarsel, hvis man kan huske vores berømte forfatter, Halldór Kiljan Laxness, som var vores Nobelprisvinder, han skrev bogen Frie Mænd, som handler om en bonde, som var hans største drøm, det var at være selvstændig. Og ringer telefonen, og her var det sådan, at jeg lige her var det sådan, at den største drøm om at være selvstændig, at gøre sig fri fra adelen, har sit eget land, det var større end alt. Og Bjartur i Sumarhuset, som han hed, han havde fået et tildelt et land op i højlandet, som vi kommer til at køre forbi. Han fik tildelt et land, som man fik gratis, men det var et land, som var totalt umuligt at bo i. Og Bjartur, han fik faktisk også en kvinde i købet, hvis han tog landet, og det gjorde han så. Men han bosatte sig der, og boede i så meget fattighed, men den der drøm om at have sit eget, og den der stolthed at kunne sige, det er mit, det var større end alt andet. Og den historie kommer jeg også til at fortælle og høre om. Og så har vi et fantastisk smukt sted, som hedder Sænautarsel, som I kan se her på billederne. Det vil sige, at det var den gård, Halldór Laxness, han boede, dengang han fik inspiration til bogen. Og
Det var det sidste beboelse her, det var i 40'erne, hvor man tænker, hvordan kan man bo så afskært sted, hvor det er mere end 100 kilometer til næste indkøbsmuligheder. Og dengang havde man heste og dyr. Det var det eneste transportmiddel, man havde. Så kører vi videre nordpå, hvor vi kommer til Mývatn-området. Mývatn-området er et af de smukkeste steder i Island, vil jeg sige. Her har vi meget geotermal varme. Her har vi vulkansk aktivitet, hvor de sidste udbrud i området, det var i 1986 i Krafla. Vi kommer til at se på hele området. Mývatn er en af de større søer i Island. Jeg tror, det er den 4. største sø i Island. Og her har vi utrolig rigt fugleliv. Utrolig flotte lavaformationer, som vi kigger på. Og så har vi mulighed for at bade i Mývatn bad, som ligner det der blå lagune, som I kender, som vi kommer til at have mulighed for at bade i også. Dimmuborgir. Det vil sige, at her er det også lavaformationer, som vi kommer til at vandre i. Det er sådan, at når lava de løber over vort land, for eksempel Mose, og begynder at koge, og så eksploderer, så afkøles det meget hurtigt og størkner, så kommer det sådan lavaformationer over det hele. Og her kan I se, at det kommer vi til at vandre i. Det som er sjovt ved Dimmuborgir også, det er, at hvis man kigger nærmere på lavaformationerne, så kan man se rigtig mange trolde. Og dem kommer vi til at påpege og vise, hvordan de trolde de bor i lavaområdet. Det er også i Island kendt for at være julemandens by. Vi har 13 nisser, eller julemænd, som bor i området, og de har alle deres hver sin grotte i området. På næste dag på nordkysten her, så kører vi en flot tur til Ásbyrgi, Hljóðaklettar og Dettifoss. Ásbyrgi, det er det område i Island, hvor man mener, at hesten Sleipnir har sat sit fodaftryk i naturen. Og her kan I se, at det er hesteskoven her, kæmpe stor, og her er det bagerste del af hesteskoven, og her kommer vi også på en lille vandretur og ser enestående natur. Hljóðaklettar er også nogle basalt område, hvor det er basalt mønster over det hele, og det kommer vi også til at stoppe og nyde. Så ankommer vi til Dettifoss, som er nok det kraftmæssige vandfald i hele Europa. Her kan man komme så tæt på, som I kan se her, helt til kanten af vandfaldet og Merkershuset. En oplevelse, som er utrolig flot, og det er storslået, og utrolig barsk natur. Her kan man virkelig mærke, hvor det er barsk der bor i Island, hvor store naturkræfter de bor i Island. Vi kører videre, og nu skal vi til Akureyri, som er næststørste by i Island, eller den største by uden for Reykjavík-området. Akureyri har været den næststørste, men jeg tror faktisk, at den er 4. største by i Island i dag, fordi at det er så mange, som er flygtet til Reykjavik, hvor 2/3 af hele befolkningen bor i Reykjavik-området. Så er Akureyri den største by uden for Reykjavik-området med ca. 19.000 indbyggere. Og her stopper vi også, og her har man faktisk mulighed for at tage på hvalsafari ud fra Akureyri, cirka 3 timers tur, hvor det er mere end 90% sandsynligt for at se hvaler, og folk har været meget begejstrede for den her tur, fordi de har kunnet se alle minkhvale og alle de største hvaler, man kan se i Island. Og dem, som ikke vil på hvalsafari, de har mulighed for at tage en vandretur i det botaniske have ved Akureyri, som er utrolig flot. Mange variationer af blomster, og det var nogle munker,
som boede i Island, som har lavet den her, eller Evey Akureyri, som har lavet den her have, og den er meget smuk. Kirken i Akureyri er værd at se, og så har man faktisk en hel dag for sig selv i Akureyri, fordi vi kører først afsted igen klokken 3 om eftermiddagen mod Reykjavik. Og så bor vi her i området her, som er ved Borgarnes eller Bifröst, og det er sådan, det er en lang køretur, men vi kommer ind aftensmad til hotellet efter at have været i Akureyri hele dagen, og så nyder vi resten af turen. Når vi så nærmer os Reykjavik, så er vi her ved Borgarnes, hvor vi kigger på den kraftigste eller største ferskvands varmekilde i hele verden, Deildartunguhver. Den her, vandet her i den varme kilde, det er selvfølgelig 100 grader varmt, men sådan en kilde her, den varmer alle huse op i området på 35 kilometer. Det vil sige, at det vandet, som kommer fra kilden, det er cirka 86 grader, og så når det har løbet de der 35 kilometer ud til husstandene, så har det kun tabt 2 varmegrader, det vil sige 84 grader. Og det er en billig energi, det må man sige, og det varmer rigtig mange byer op i området. Vi kommer til at besøge Reykholt, som er præstegård, og her har vi en dame, som vil fortælle os alt om præstegården, og hvordan den boede. Her boede en af vores største forfatter, og lovmand i Island, Snorri Sturluson. Snorri Sturluson, han beskrev blandt andet kongebøgerne, Heimskringla, som handler om kongerækkefølgen i Norden, og så videre. Her får I fortalt hans historie, og set på området. Inden at vi nærmer os Reykjavik, så skal vi ikke snydes, så vi kigger på det sidste vandfald, og det er Hraunfossar, eller lavavandfaldet, som det hedder. Og Hraunfossar er et af de smukkeste vandfald i Island, og her har vi også et andet vandfald, som hedder Barnafossar. Barnafossar, det er faktisk en tragisk historie. Det er fordi, at det her børnevandfaldet, og det var sådan, at en juledag var børnene på leje hjem, og forældrene de var taget til kirke. Og så når de kom hjem fra kirken, forældrene, så kunne de ikke finde børnene. Og så var det sådan, at det var stenbro over floden, og børnene var faldet fra stenbroen ned i vandfaldet. Og moren, hun blev så gal, at hun fik stenbroen revet ned, og så havde hun sagt, at mens hun i hvert fald levede, så ville ikke nogen få lov til at passere den her bro, og så blev broen taget ned. Det kommer vi selvfølgelig til at kigge på og se på. Så kommer vi til Reykjavik de sidste dage, og på nogle af turene så har man en hel dag i Reykjavik, og på nogle af turene, det kommer an på hvor hotellet ligger hen, så har man lidt mindre tid, eller sige at vi skal køre fra Borgarnes til Reykjavik. Og i Reykjavik er det muligt for at lave nogle tilkøb. I får selvfølgelig en rundvisning, hvor vi ser på de største seværdigheder i Reykjavik. Tinghuset, Operahuset, Harpan. Jeg kan sige, at Operahuset Harpan, det var faktisk Henning Larsen, som er arkitekten af huset, som er et af de flotteste i Norden. Og så har vi Olav Eliasson, som har designet vinduerne. Det kommer vi til at kigge på nærmere. Tinghuset og Solfar eller Solstice, som er et vikingerskib, som peger mod nord. Og det skal betydningen af det her vikingerskib, det er faktisk at drømmen om at sejle mod nord og finde et land, som ingen andre har boet i.
Det er også muligt at lave nogle tilkøb, som jeg sagde. For eksempel det der, som er helt nyt tilbud, som vi har taget i vores program i stedet for Blå Lagune, så hedder Sky Lagoon inde ved Reykjavik. Her kan man bade i den her varme kilde, og som I kan se, så ja, er det følelsen om, at man bader i Atlanterhavet, fordi at lagunen går ud i et med Atlanterhavet. Og så har man noget, som de kalder surritualer, hvor du skifter fra varme til kuldebade og så videre, og sauna og alle mulige ting. Og det får man med i købet. Men inden at vi slutter det her webinar her om vores rundrejser, så vil jeg gerne fortælle jer, hvordan man bestiller turen. Og så går man faktisk ind på vores hjemmeside, som er her, Vilholt Rejser, og så vælger man Island og grupperejser. Når I kommer til grupperejser, så kan I se alle vores grupperejser. Vi har forlænget weekend her, for eksempel 4 dage. Vi har en 5-dagestur, som bevæger os kun i det område her, blandt andet i påsken. Så har vi vandretur på Laugavegur, som er en af de smukkeste vandreture i verden, kåret. Og så har vi den klassiske rundrejse, som er vores 8-dagestur hele vejen rundt om Island. Og så har vi den tur, som jeg har lige gennemgået, som er vores 12-dages rundrejser med Vestmannaeyjerne også. Hvis nu man gerne vil på den her tur, så kan man klikke ind på den, selvfølgelig. Og så kan I se her, står det prisen og bestil. Så har man flere muligheder. De sætter alle vores afgange, som er fra maj til slutningen af juli. Og hvis nu at man vælger for eksempel her afgangen den 7. juli for eksempel fra Billund, så klikker man på den, vælger afgang. Så vælger man antal personer. Jeg mener, at jeg skal have min kone med på turen, og så udfylder man alle de her oplysninger. Hvis man interesserer sig for tilkøb, og jeg ved faktisk ikke, hvad de der tilkøb de handler om, så kan man gå tilbage, og så op her, hvor det står tilkøb, og så kan man læse om hver enkelt tilkøb på hjemmesiden, og inden man bestiller. Og så kan man gå tilbage, og det var 2 personer, og så krydser man de tilkøb, man gerne vil have, udfylder sine personoplysninger, og så skriver man bare send. Og efterfølgende så får I sendt et mail fra os, bekræftelse om, at nu er I tilmeldt turen, og så sender vi en faktura med depositum på 30%, og så skal restbeløbet betales cirka 8 uger inden afrejse. Hvis man har yderligere spørgsmål til turen, så er man selvfølgelig altid velkommen til at kontakte os og ringe og spørge, og her har I vores nummer på siden og så videre. Ind på turen, eller turene, hvis nu man går her ind til den store rundrejse igen på turene, så er det sådan, at programmet i detaljer står her, som jeg har gennemgået, og så kan man læse for eksempel ind på vores seværdigheder, mere om seværdighederne ved at klikke på, og så læse videre. Men tusind tak for, at I ville høre med, og jeg håber, vi ses i Island. Og hvis I har nogle spørgsmål, så er I altid velkommen til at ringe til mig, og så vil jeg med glæde, forklare jer, hvordan det hele hænger sammen. Tak for denne gang, og jeg håber, vi ses snart på en af vores ture. Tak, hej.